Jens Odegaard fandt selv vej til netmaskerne i gårsdagens opgør mod Østrig, men angriberen ærger sig over den manglende skarphed. Da U19-landsholdet i går missede chancen for at komme til EM, Danmark og Østrig spillede i går eftermiddags 2-2. I kvalifikationen til U19-EM, resultatet betød, at Danmark ikke kommer til EM-slutrunden til sommer, og efter kampen ærger målscoren til 1-0, Jens Odegaard så over, at de rød-hvide undervejs brændte flere oplagte chancer. Vi er meget skuffede. Vi har været samlet i mange dage, og på et tidspunkt var det blot et mål, som adskiller os fra EM-slutrunden. Vi dummede os mod Bosnien i den første kamp, men den største skuffelse er nok resultatet i går. Det var her, det hele blev afgjort, og desværre faldt det ikke ud til vores fordel, men det nytter ikke noget at stå og pege fingre af hinanden bagefter. Folk brænder ikke chancer med vilje, og jeg brænder også nogle store tilbud selv. Vi mangler lige nogle portioner af skarphed og held. Vi dominerer totalt i den sidste del af kampen, og det gør det måske også følelsen ekstra ærgerlig bagefter. Vi føler, at vi havde chancerne for at komme til EM, siger Jens Odegaard til bold.dk. Den tidligere Lyngby-mand skal nu tilbage til tilværelsen på ungdomsholdet i Inter. Jeg er glad for forløbet i Inter, hvor jeg udvikler mig fint. Jeg har lagt en del på mit spil, og jeg spiller på et højt niveau, hvor jeg lærer kulturen og bliver mere hærdet generelt, afslutter han. Den 18-årige angriber nåede 16 kampe og 3 mål for Lyngby i Superliga-regimen skiftet til den italienske storklub. Kenneth Snabel af bold.dk. Jonas Kærsgaard streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.